stoppet med at grave lidt, fordi de er ved at grave en gas, en gasledning herhen. Jeg kan se, at brandvæsenet er her, og de spuler ned på det. Så der er rigtig gang en. Ellers så går det godt, at han er med og grave. De er lige ved at være henne i Sønderbyen.